Har du nogen gang følt noget inde i dig, som kalder dig til at ændre, reflektere eller til og med følge en ny vej? Det kan være, at Gud prøver at snakke til dig. Men lytter du? Bibelen lærer os, at Gud taler på mange måder, men ofte er vi så optaget, at vi ikke lægger mærke til det. I dag vil jeg vise dig 5 klare tegn på, at Gud prøver at kommunicere med dig på det. En restløshed i hjertet dit. Føler du, at noget inde i dig ikke er rigtigt, selv når alt rundt der virker bra? Den restløsheden kan være et tegn på, at Gud kalder dig til en ny hensigt. I Jeremia 29:11 minder han os om: For jeg ved, hvilke planer jeg har for dere, siger Herren. Planlægger at have fremgang for dere, og ikke at skade dere. Har planer om at give dere håb og en fremtid. 2. Døre som lukkes og andre som åbnes. Nogle gange insisterer vi på en vej, men alt ser ud til at gå galt. Når det sker, kan det være Gud, som lukker en dør for at lede dig mod noget mye bedre. Husk ordsprogene 16:9. I sit hjerte planlægger mennesker sin vej, men Herren fastsætter deres skridt. 3. Mennesker, som dukker op i livet dit med en melding. Har nogen gang sagt akkurat det, du trængte at høre, uden engang at vide, hvad du gik igennem? Gud kan bruge andre mennesker til at snakke til dig. En ven, en pastor eller til og med en fremmed kan være et redskab fra Gud for at vejlede dig til 4 vers eller meldinger, som stadig dukker op. Du åbner Bibelen, og et vers berører dit hjerte dybt. Så hører du det samme afsnittet i en prædiken, og senere ser du det samme budskabet i et indlæg på nettet. Dette kan være Gud, som bekræfter noget, han vil, at du skal forstå. 5. En uforklarlig fred i vanskelige tider. Selv midt i en vanskelig situation, føler du en fred, som ikke giver mening. Det er Gud, som viser dig, at han har kontrol. Filipperne 4:7 siger: Og Guds fred, som overgår al forstand, skal bevare deres hjerter og deres sind i Kristus Jesus. Hvis du har lagt mærke til nogle af disse tegnene, ikke ignorer dem. Gud snakker på mange måder, men det er op til os at stoppe, lytte og adlyde. Han har noget utroligt forberedt for dig. Hvis denne meldingen rørte ved dit hjerte, del den med nogen, som trænger at høre den i dag. Og husk,